Min cello er bygget i 1680, så den er 336 år gammel. Celloen har været i Danmark i cirka 100 år. Historien om dens rejse til Danmark er også god, fordi det er den spanske cellist Pablo Casals, der udvalgte den her cello til en dansk elev, han havde. Der følger faktisk en lille maskot med i form af en lille sølvdåse med en gravering i, som er en gave fra Pablo Casals. Og det er så meningen, at den her sølvdåse skal følge celloen. Celloen er generelt i rigtig god stand, men man kan jo godt se på den, at der er sket ting og sager gennem tiden. Her der kan man tydeligt se, at den har fået et ordentligt slag. Jeg har et eller andet billede af, at den er faldet ud af en hestevogn i 1600-tallet, men det kan jo virkelig være alt muligt, der er sket. Al den musik, jeg spiller, som jo ellers er gammel musik, den var jo ikke engang skrevet, da det her instrument blev bygget. Så det kan jo næsten også give en gåsehud at tænke på. Celloen lyder trods de her mange år på banen helt utroligt godt. Den bliver faktisk bedre og bedre. Det er fantastisk at have sådan en historisk genstand som sit arbejdsredskab i hverdagen. Jeg kan godt lide tanken om, at noget er gammelt og alligevel peger fremad og kan bruges mange år og lyder fantastisk. Ligesom man kan sige også med klassisk musik, der absolut ikke er nogen nyhed, men bliver ved med at sætte noget i gang i folks hoveder og inspirere.